Ja, jeg vil så gerne bevise sætning 3.2, som er regneregler. Og den første, der er 3 ting, og jeg har så taget nummer 1 og nummer 2. Nummer 1 er sum og differensreglen, som fortæller os, at integralet b af a f af x plus minus g af x dx er lige med integralet b af a f af x dx plus minus integralet b af a g af x dx. Og for at forstå, hvad man faktisk skal gøre med den her sætning, skal man først kigge på definition 3.1, som er altså bestemt integral, og den fortæller os så, at integralet b af a f af x dx er det samme som f af b, som vi ser her, og minus f af. Altså, vi skal mest fokusere på f af x dx og store fb minus store f af. Vi skal ikke så meget fokusere på den her, fordi den bruger vi ikke så meget i den her opgave. Men når vi først i første trin her, så opskriver vi den, så siger vi stor fb plus minus stor gb minus stor fa plus minus g af a, stor g af a. Når vi så kigger her, så vil vi nok, så er det nok bedst muligt, hvis vi nu starter med at rykke om på opstillingen. Så når vi kigger på for eksempel f af a, den vil vi gerne have ud af den her parentes. Så i trin 2 er det så gjort, så der står minus f af a, som nu står uden for parentesen, og så er parentesen så blevet til minus plus minus stor g af a. Og vi må gerne flytte dem rundt, fordi det er sådan ligegyldigt på, hvor de egentlig står. Så i tredje trin, så vil vi gerne have det her plus minus. Nej, ikke plus minus, men vi vil gerne have så, at f af a, det nu står for sådan en stor f af b. Så det vi gør, at vi rykker f af a over på stor g's plads, som så er gjort i trin 3, så der nu står store f af b minus store f af a plus minus store g af b minus parentes plus minus g af a. Så når vi til trin 4, og i trin 4 kan man så se, at jeg faktisk har flyttet det her plus minus i 3'eren uden for parentesen, og så sat den her i midten. Det kan man også se her, så der nu står f af b, store f af b minus store f af a plus minus store g af b minus g af a. Så når vi så kigger tilbage på vores definition på 3.1, så står der jo, at integralet b af a f af x dx er lige med store f af b minus store f af a. Så når vi så kigger hernede, så kigger vi, okay, vi har store f af b minus store f af a, og så har vi plus minus store g af b minus g af a. Det jeg så har gjort her, det er, at jeg har skrevet integralet b af a f af x dx plus minus g af x dx. Og det som faktisk står i femmeren, det er præcis det samme som står i nummer 4, fordi i definitionen 3.1 fortæller de os, at f af x dx er jo stor f af b minus f af a. Der står så g af x her, fordi bogstavet her er jo g. Hvis nu der har stået f, så er den nok været den samme som den her. Når vi så går videre til toren, som er konstantreglen, så giver det også nogle informationer, at integralet b af a er k gange f af x dx er det samme som, eller er lige med, k gange b af a f af x dx. Det jeg så har gjort her, det er, at i stedet for, jeg så skriver k gange b af a f af x dx, har jeg så skrevet k gange store f b minus k store f a. Som vi jo ved i etteren, så jo f af x dx, det er jo det samme som store f af b og f af a, men nu er der bare blevet tilføjet en konstant til, så derfor står der et k her og et k her. Og det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil flytte det her k, hvis nu vi rykker herned til, at jeg vil flytte det her k ud, væk fra f og sætte det herover, så der kommer til at stå k store f af b minus f af a. Det vi så har her, det kan vi så sætte er lige med til
det første heroppe, som siger k gange integral af b af a, f af x, d af x. Og det her, det er jo information, vi får her. Men vi har så rykket kodet bagom integralet, så derfor bliver det endelige resultat. K stor f af b minus f af a er det samme, er lige med k gange integral af b af a, f af x, d af x. Og nu har vi så bevist sætningen 2, som er konstantreglen.